Det her er Martin. Han er ikke den bedste til at flå en dug af et bord. Til gengæld kan han køre rigtig stærkt. Jeg kører i en Nissan Skyline R34 med en 8 liters V10'er fra en Dodge Viper. Den har 500 heste, 700 Nm, og den kan gå fra 0 til 100 på cirka 4 sekunder. Og så kan jeg trække fuld hjulspind i fjerde gear. I dag får Martin endnu et forsøg til at hive en dug af et bord. Men denne gang med hænderne på rattet og fødderne på pedalerne. Jeg laver mange skøre ting med min racerbil, men jeg tror alligevel, det her det er noget af det mest tosset, jeg nogensinde har været med til. Bordet er denne gang 10 meter langt, og der er dækket op til 34 mennesker med 358 ting på bordet. Selve duen er gjort fast til en wire på Martins bil, og den er 130 meter lang. Jamen, jeg vil prøve at accelerere så hårdt som overhovedet muligt, og så holde bilen midt på vejen til at få lige træk i duen, og så håber jeg bare på, at der bliver stående så meget på bordet som muligt. Så for at hjælpe med jeres gæt. Bordet er 10 meter langt. Der er 358 ting på bordet. Martins bil kan køre fra 0 til 100 km i timen på 4 sekunder, og den vil have en fart på omkring 180 km i timen, når han flår duen af bordet. Resultatet blev 199. Det er meget godt.